Sønderjyllandlejren og modtages til tjeneste. Efter registrering iføres mandskabet herrens uniformer, korrekt anlagt og i overensstemmelse med gældende relevant. Uddannelsen indledes med øvelser i honør og korrekt optrædende, der lægger vægt på respekt for befalingsmænd og overordnede, og mandskabet instrueres i rettighed og korrekt afgivelse af honør. Herefter følger øvelser i de basale stillinger. Mandskabet trænes i retsstilling og rørstilling samt i vending både til højre og til venstre, udført på kommando og med fornødne præstation. Herefter gøres mandskabet marskler og afgår på en kort march i det sønderjyske landskab. Marchen føres af markveje og gennem åbne terrænger og tjener til aldeles udholdenhed og disciplin. Undervejs lærer mandskabet at holde takt, orden i rækkerne og korrekt bæring af udrustning. Marchen giver samtidig kendskab til det terræn, hvor i tjenesten kan finde sted. Efter hjemkomst gives der ingen hvil. Støvler skal pudses til forskriftsmæssig stand, og alt grej efterses og bringes i orden. Inden aftrædning gives der kort øvelse i vagttjeneste. Det mening instrueres i korrekt optræden på post, overvågenhed og ansvar.